Og Patrick Bergman, hvad laver du så herude i skoven her? I skoven? Jamen, jeg er skovfoged, og for tiden så består det simpelthen i at jæve nogle rev. Og det er simpelthen at finde dem, og så skyde med min rev, og så satse på, at jeg rammer den. Så har jeg min hund, chefen, med. Og let's get to it. Godt, chefen! Ja! Jamen, det der skete, det var, at vi fandt et spor af en rev, og så gælder det jo bare om at følge de spor ind, til man kommer hen til revhulen. Og det har min gode hund, chefen, så den er jo så dygtig. Altså, den får færden af revene med det samme. Ja, du kan. Den kæp. Chefen. Ja, det er godt, chef. Ja, det er godt. Jeg kalder min hund for chef, fordi det er simpelthen... Undskyld, har du et bolche eller noget? Ja, det er sukkersyn. Jamen, vi kan godt komme med. Kom med. Så viser jeg lige, hvordan. Ikke? Jeg kan så se her. Det her, det er et typisk sted for at ræve, de vil gå. Der er så ikke lige noget spor nu. Men hvis det havde været, så havde jeg adet sporet. Og så havde jeg fundet ud af, at det var måske varmt. For så havde ræven lige været her. Og så begyndte jeg jo bare at finde ud af, hvilken retning den er gået. Og så gælder det jo om, og ja, det er godt. Ja. Så prøver man jo bare at finde ud af, hvor de går hen, og hvor de har huler hen. Altså. Skal lige være stille. Jeg kan sætte dig med for en. Ja, det var sgu ikke nogen røv. Men det var kraften med røv. Ja! Den er død. Det er sådan her, det ser ud for reven, når jeg skyder den. Lige før jeg skyder den, så ser det sådan her ud for den. Jeg tror, at vi tager hjem nu. Det tror jeg, det bliver det. Velkommen til Patrick Bergmans Camp in the Wild. Hver aften så får jeg revkonserve, som jeg steger på bål. Det er sagt, at den er med god stil. Jeg går bare i seng på det. Chefen! Chefen! Det er sådan om. Hunden er blevet væk fra mig.